og sjovere, og eftersom jeg begynder at ramme det op i skulderen, så føler det bare det vildeste griner på, det er den vildeste griner på. Så det hele vildt, at det er bare simpelthen det, hvor det bare kører mig, ligesom at du har set bare den vildeste, helt vildt. Og du bare får det sjovere og sjovere og sjovere og sjovere, og helt vildt. Fuldstændig hysterisk sjovt. Det er fuldstændig hysterisk sjovt. Og så kan du bare ligesom skrue ned for den igen. Og det er det, der er så fantastisk ved det. Så, og lige om et øjeblik, så er der tallet fra 1 til 3. Og i det øjeblik, at tallet fra 1 til 3, så vil du gå op til nøgen, du vil sige i hypnose. Og når du kigger over på ham, der er Nikolaj, så får du simpelthen bare det vildeste griner. Det er ligesom, at du har set bare den vildeste tegneserie. Du ser bare ligesom, at han er nøgen i den stol, det er bare med den mobiltelefon, som han har. Så i det øjeblik, at tallet fra 1 til 3, så kigger over på Nikolaj, så får du simpelthen bare den vildeste griner af ham. Så på 1, 2, 3 går over på mig. Nej, det er bare mega sjovt det. Og bare kigge med en hånd, og så dybere hele vejen. Endnu dybere, endnu mere afstand. Wow, det er sygt, mand. Jeg fatter det ikke. Hele vejen. Wow, han gør det. Endnu dybere, endnu mere afstand. Og det er jo en lundelig radikal. Det er så sindssygt. Hvordan har den automatisk nu at bevæge sig hen mod dit hoved. Og i det øjeblik, at den bevæger sig nu hen mod dit hoved, det gør den nu stille og roligt. Og i det øjeblik, den kommer til at ramme dit hoved, så kommer den til at føle som om, at den bare bliver sat fuldstændig fast, ligesom at den bare kommer til at automatisk. Og lad mærke, at den bliver bare limet, boldet, svejset fast i den hånd.